Vi skal nu lave en guided meditation på 5 minutter, hvor sindet får mulighed for at falde lidt til ro. Du kan også sagtens sidde på en stol i øvrigt. Luk dine øjne og lad os begynde meditationen ved ansigtet. Giv slip i kæben i begge sider. Og lad undermunden blive lidt tungere. Og så giv slip i tungen. Og lad tungen hvile blød og bred i bunden af munden. Bevar blødheden i munden og før opmærksomheden op til dine øjne. Afspænd området omkring og bag dine øjne. Og inviter dine øjne til at lægge sig endnu tungere til rette i øjenhulerne. Sid et øjeblik og mærk blødheden i ansigtet. Før nu opmærksomheden ned til sædet. Og mærk alle de områder på kroppen, der rører ved sædet under dig. Mærk om kontakten til sædet er varmt eller køligt. Og giv dig selv lov til at sidde tungt i sædet. Forsøg nu, om det er muligt at mærke blødheden i ansigtet og kontakten til sædet samtidig. Fokuser nu på din vejrtrækning. Allerførst skal du bare mærke, at kroppen trækker vejret. Stil nu skarpt på dine udåndinger og fornem, hvordan der er en afspændende kvalitet i udåndingerne. Fokuser nu på afslutningen af dine udåndinger. Lige der, hvor udåndingerne stopper af sig selv, der har kroppen faktisk ikke travlt med at ånde ind. Så prøv at give plads til, at der eventuelt kan opstå en naturlig pause efter udåndingen, før indåndingen begynder af sig selv. Hvis der ikke kommer en pause, er det helt i orden. Og hvis der kommer en pause, så vend tålmodigt på, at indåndingen begynder af sig selv. Nogle gange kan det være en overraskende lang pause, der opstår, når vi giver plads til det. Godt. Mærk, hvordan der er i kroppen nu. Og så kan du afslutte ved at vippe lidt med dine fingre og dine tæer. Lad nu tæerne og fingrene være. Og til allersidst, mærk, hvordan der er i kroppen nu.
for enden af den her meditation. Jeg håber, at du kan mærke lidt mere ro indvendigt.